Hej og velkommen. Jeg har været væk i lang tid fra Avatar. Alting jeg har på min kanal, det er væk lang tid til at optage noget. På grund af min hals. Så er jeg endelig kommet i gang igen. Og det er jeg. Den grad. Okay. Fuck it. Skal jeg sætte tiden i gang? Hjælpe. All day, all night. Hvilket mine unge venner spiller creative. Jeg har spillet. Jeg har bare ikke spillet det. Jo, jeg har faktisk spillet lidt på det her map her for lang tid siden. Okay, jeg husker, at jeg lavede om på kisten. Gjorde jeg det en video, eller? Nej, det gør jeg ikke. Fuck. Det må have været det. Jeg kan sounds. Sådan der. Vi er ind. Wow, frame drop. Drop the frame, drop the frame. Ja, men jeg har fået det over den kiste, jeg kan stadig ikke finde helt rundt i den. Ultimate frame drop. Vi har meget cobblestone. Har jeg godt kunne lægge mærke til. Jeg vil jo ikke blinde din fæk. Det ved jeg godt. Jeg skal lige over den. Vi skal over den giant table, det, men vi skal lave en mur rundt om det her sted her, så det er. Og det er sådan lidt. Jeg tænker mig at lave en mur rundt om, og så alt inden for muren, det bliver bare oplyst. Sådan så det er monsterfri zone. Alt inden for muren jo. Og udenfor, ja, det er bare monster parade. Godt så. Kan I tage kompestolen med mig? Og lak. Sådan der. Fordi det bliver det nederste af den, så bruger vi træ. Skal jeg få på min pick. Axe. Der er shovel. Shovel knight. 500. And my axe. I got no trouble in lazy town. Oh my god. Sådan der. Sådan der. Og bliver den til. Så. Nej, det er fucking værd. Sådan der. Vi smider bare det her væk. Nej, det var ikke det, jeg smed væk. Bare der. Fuck træet. Alligevel. Ikke det træ, vi skal bruge, så. Og jeg fik så set den sidste video, sådan bare lige nogenlunde, ja, hørt lidt til den. Ah, jeg fik faktisk set det, så. Hvorfor prøver jeg at snakke med noget? Ej, jeg fik så den sidste video, bare lige ved slutningen, bare lige for at se, hvad det var at lave. Og det var jo min smeltningsmaskine, jeg fik lavet færdig. Oh, it's so amazing! And it can fly! Blah! Ah, that's wild, nigga. That's why I talk with that wild. Blah. Alright, da-na-na. Ba-da-ba-ba. Jeg har ikke noget svært på mig. Fuck. Ja, det er alligevel ikke net, så. Jeg kan være ligeglad. Ding, ding, ding. Jeg skal lave flere bøger. Fordi nu kan jeg stadig. Jeg er jo ikke chant igen. Kunne egentlig være meget op. Kunne egentlig være OP, hvis man kunne. Sådan der. Nå, men den her sådan smur. Altså, jeg tænker, at den skal bære op i en vis højde, sådan så har jeg vel et bålsted. Den skal jo være op i en vis højde, så jeg vælger en højde, så skal den jo alt inden for muren. Det skal være i den højde. Og hvis det er et bjerg. Åh, fuck, der er jo et bjerg imellem.
så går muren bare op over bjerget. Det gider jeg ikke til at rappe til noget, fordi det bliver grimt. Grimt, og det kommer til at tage for lang tid. Men så alt inden for muren, altså rundt om søen, ikke søen, den fjerner jeg ikke, fordi så fjerner jeg lidt af effekt med det hus der. Sådan skal jeg igennem floden, sådan så... Den starter... Jeg vil også gerne have den ned i... Jeg skal lige finde ud af, hvad lag det her over det er i. Jeg har heller ikke noget mad på mig, for helvede. Edderman er dygtig. Dygtig! Okay, i det her lag her skal den være. Det kan være kraftigt til så lang tid, det her. Men igen... Og jeg går ind og sover, så jeg skal få noget mad, sådan. Jeg har ingen tid til at kæmpe mod monster. Lige nu i hvert fald. Og samtidig med, så når den mur er færdig og har fået lyst op ind i, så bør... Måske håber jeg faktisk lidt på den der 1.7 update er kommet. Fordi så vil jeg faktisk gerne gå ud og opdage ting og gå på opdagelse igen. Fordi... Jeg har været lidt imod det, på grund af... Den er så tæt på alligevel at komme, så... Jeg havde fået åbnet noget. Havde jeg åbnet det? Nej, jeg er stadig der. Fuck, mand. En lort hedderkop. Might be the country. Sådan der. Jeg har aldrig helt fattet, hvorfor den gør det der lort. I need some food. Jeg tog i hvert fald en del tid at få den alt det her op. Har jeg fjernet døren? Jeg er stolt over mig selv. Hvor fucking madgist det er det her. Og vi tager bare en gang. Bare 32. Ja, så. Så jeg har lagt nogle i mine tools. The daylight's come on, we got it up. Okay, det er sådan et primært værd for brug for. So let's go out and dance with this motherfuckers. Eddermame er svært, den her omgave her. Might be on the country. Jeg ved, så har vi sgu også lidt at lave. Ender så meget med at lave noget off-cam. Jeg skal bare være stor. Det sagde hun kraftigt mig også i går. Men så vælger jeg bare at bygge sådan her. Og hvis den får den idé, det skulle være dumt. Nej, det er det faktisk ikke, for det er faktisk lidt klogt på en måde, fordi så kan man... Derinde det bliver alligevel bare fyldt op med jord, så det bliver udlignet med... Sådan så den her, den kunne gå en op. Så... Anden side, så kommer bare til at være sådan en stenvæg, og så den fortsætter opad. You see? I'm smart. Smart i en fart. Mhm, kaldt smart. Bleh. My god. Og nå ja. Jeg tænkte mig lidt måske... anskaffe noget sådan, jeg kan optage for PlayStation og sådan noget. Så jeg kan få lidt derfra. Jeg er også ved at være op over... Der kommer nogle gode spil der til PlayStation og noget. Jeg har spillet, som jeg helst vil spille på PlayStation. På grund af min bærbar ikke er så god igen til at spille de helt store spil. Kan I vel godt trække nogle af de store ører og spil. For eksempel som Tomb Raider. Den grønlands tur var ikke helt god for mig. Og jeg er stadig sommerferie. Jeg tror faktisk, jeg ville få optaget. Jeg tror, jeg ville optage mere i sommerferien, men... Hvad som jeg ikke har så meget lyst til efter den... min stemme. Min hals var gør ondt og alt sådan noget. Hvad bare lige pludselig med stemmen, den kunne jeg ikke snakke om.
Ikke haft den store lysten efter. God dang. Er der køer og gris her? For helvede mig, jeg kunne det ikke derovre i det her lidt. Jeg finder mig slap rip off. Det er rip off til, fordi de er simpelthen så slemme. Nope, not that joke. Jeg vil selv få brug for den øks. Og det er faktisk singleplayer, man bliver spillet meget på her i sommerferien. Åh, helvede mand. Hvis man kan snakke om No Life, så er det i hvert fald det map. Det er helt sikkert. If jeg plejer at have den No Life typen der. Jo, jeg gør. Sådan der. Hvorfor kunne det ikke være lige så nemt at bygge ting i virkeligheden som i Minecraft? Der er sådan, lige smække nogle af de ting sammen på et crafting table og så. Ja, er det bare lave? Det kunne være nice. Det kunne være nice. Det kunne være nice. Might be under control. Ja, snart, jeg ved ikke, bygget hvor mange forskellige mure snart. Det er også et map, jeg bare gik insane med at bygge gigantisk tårn, bygge nogle gigantiske ting, og bare sådan mellem nogle bjerge, det bare... Der var da jeg slettede mange af mine maps, fordi der var nogle af dem, det var bare lort, så var jeg snydt i nogle af dem. Det var da jeg gjorde det. Starten, da jeg spillede. By mest creative map, men... survival mode. Det var fedt. Så har man ikke bare det, jeg skal ikke bare kunne bygge. Jo, du kan bygge, men du skal stadig skaffe materials. Jeg need your materials. Ingen idé om, hvor stor den mur skal være, men den skal fandme være stor. Haha, du sad også i går. Ja. Nej, bare glem det. Jeg bør da overveje skaffe den. Ej, ikke. What? Bør overveje skaffe mig sådan nogle af de der gamebriller. Hvorfor var det, jeg ville sige det? The fuck? Jeg vil købe sådan en blæser ind for Shark Gaming af til at stå på en computer. For helvede, der er varmt her. Næppe. Jeg laffer ven, laffer ven, laffer ven. Nej, jeg er sådan lige begyndt at spille League of Legends igen. Lidt. Nej, så jeg sidst havde spillet det, så begyndte jeg prøve at bare lige spille det for sjov. Det var sgu fedt nok. Blev virkelig grin. Det var sådan lidt, jeg havde bare tænkt mig at spille lidt i starten. Den der video er kommet ud, highlights der. Sådan, bare lige i starten, bare for at se. Er det noget, jeg gerne vil spille igen? Og sådan, i starten var... Der tog jeg det ikke engang seriøst. Senere begyndte jeg bare tage det seriøst. Nej. Nogle spil skal man bare ikke... Nogle spil bliver man bare grebet af med det samme. Ja, hvad er nu kæft med, jeg kommer til at lave en cobblestone min, like a boss igen. Like a bouch. Bouch, ikke bouch. En bouch. Der. Ej, jeg har den sygeste cobblestone min i mit No Life map. Den er... Jeg har valgt. Det er, når jeg prøver at holde shift ned på mit tastatur. Det er left shift, der fik i dem. Hvorfor der er forskel på left shift og right shift, når man spiller? Nope, der skal være forskelligt, der så dur det ikke. Tvinger mig til det.
Pogchop. Bare... Ej, virkelig, hvis man spiller det med danske downs, så er det bare fucked up. Så er cobblestone brudsten. Brudsten. Tænker lidt, hvis jeg... Nå, hvis jeg drejer hen ved laverpøllen. Hack! Burde det da være fint? Så munder jeg her. Stadig kun første skridt, da jeg har lavet det her. Så det er lidt helt i starten. When the daylights come on. Oh my god. Jeg fik aldrig sat tiden i gang. Fuck. Vi tager den fra 10 minutter herfra. Bør det være fint. Shit. Shitzel. Jeg hader det. Glemte at sat tiden i gang. Quick hate. Jeg kan ikke bare have den der skov, så har vi set anden single map. Det var sådan, ja, endnu map der, det er bare... Du kan fucking bruge makro på den, og det virker fint. Might be on the control. Der er begyndt at blive mørkt igen. Kan vi godt gå hjem af. Hvis den masterfri zone. Altså master zone. Det er jo også kun den ene vej. Den går langt der. Den skal også gå langt den anden vej. Jeg tror faktisk måske bare jeg river det der. Wow, det var godt hoppet det der. Fuck, jeg når det ikke. I'm not gonna make it! Det skal bare blive a horrible night for me. Nej, jeg når det ikke. Og hvorfor får jeg kuldegysninger nu? Nu er masteren ikke rømmer. Jo. Skeletons. Så også lige det eneste. Fuck! Der er sammenkomst derovre for skeletons. Shit. Derfor ikke jeg været monsterfri zone. Jeg tror, jeg skulle optage langt til nok nu. Jeg kan mærke, at min stemme stadig ikke har det ikke godt, så... Ja, hvis går den, så herfra har jeg sådan set nok bare at sige... Rigtig knap her. Herfra har jeg nok bare at sige... Tak. Tak, fordi I så ned. I afsnit nummer et eller andet. Over 20. Vi ses i næste afsnit, så herfra.